Hej alle sammen. Så er vi ved at være klar til at starte. Der var lige det sidste, der lige skulle på. Øhm, Uanset om jeg har været på sådan et webinar her før, eller om det er første gang på det, så vil jeg blot lige kort fortælle, hvordan det fungerer. Det fungerer jo sådan, at jeg kører nu en halv times tid, hvor vi skal igennem nogle punkter, hvordan man kan kommunikere med vores kontaktmodul, og hvordan man kan få succes med det. Det er jo nogle perspektiver på, hvordan vi mener, man kan bruge det som om generel kommunikation. Det er jo sådan en lidt sjov situation, for det er jo jer, der er eksperter i de målgrupper, som I har, og det I gerne vil kommunikere. Så I må tage det her som nogle gode idéer til, hvordan man kan bruge det, og nogle ting, I måske ikke har prøvet endnu. Det er muligt at stille spørgsmål løbende. Det vil være sådan, at min kollega Berita, hun sidder og gennemgår spørgsmål, og hvis der kommer nogle rigtig gode nogen, så skal vi nok tage dem med og svare på dem. Det kan være, at jeg vil vente lidt til sidst. Alternativt så skal vi nok sørge for, hvis der er spørgsmål til diverse systemudfordringer eller lignende, vi trækker en rapport på alle spørgsmålene bagefter, og så skal vi nok henvende os til jer. Og nu kan jeg lige se her, at lyden ikke er så god. Så ved jeg prøver lige at skifte et headset 2 sekunder, og så vender jeg lige tilbage. Så hænger de på 2 sekunder. Så nu har jeg prøvet at skifte et headset, så nu håber jeg, at lyden er bedre. Det skulle være vores bedste headset, jeg har fået på nu. Nu kan jeg se her, I må lige skrive, hvis der er udfordringer med det igen. Sådan, jeg kan forstå, at det er lidt bedre nu. Tak for det, dem der sidder og skriver her. Det smadrer godt. Super, nu skal vi se her en gang. Jeps. Jeg skal jo også lige sige, at det er jo helt i orden at forlade webinaret, hvis man efter 10 minutter synes, at man har set det hele før, man ikke gider at høre mere, for vi er i gang med at optage webinaret, vi vil så sende det ud til jer alle sammen bagefter. Vi lægger det op i vores helpdesk, hvor man vil kunne se det i god ro og mag, så I følger med på det, I har lyst til, og så dropper I bare ud, når I ikke gider mere, hvis det er tilfældet. Først og fremmest, så kan vi lige gennemgå det. Jeg vil gennemgå nogle spørgsmål her med jer, som vi har stillet op, der kan være rigtig gode. Og så vil jeg vise jer i systemet, hvordan man kan bruge nogle af de her ting. Først og fremmest så kan det være nogle gode større spørgsmål at stille sig selv, før man starter, og jeg skal nok også sende det her med. En ting I skal overveje, det er for eksempel at stille jer selv spørgsmål som, hvad er egentlig specielt ved den kirke I repræsenterer. Tit så ser vi jo, at man er rigtig god på hjemmesiden til at skrive, jamen det er kirken ved vandet, det er kirken ved søen, eller hvad det ellers kan være, eller man har nogle specielt fokus på børneaktiviteter, eller hvad det kan være. Det er rigtig vigtigt, at man tager det med over i sin nyhedsbrevskommunikation, e-mail og sms-kommunikation, og kører den videre der. Samtidig så bør I stille jer selv spørgsmål egentlig, hvorfor vi egentlig vil kommunikere via e-mail og sms til jeres menighed. Det er et rigtig vigtigt spørgsmål, for hvis man kan svare på det, jamen, så vil du også senere, når du laver tilmeldinger og så videre, kunne placere det de rigtige steder og bruge det på den rigtige måde. Og til sidst så vil jeg så helt sikkert spørge mig selv, hvilke segmenter vil vi gerne kommunikere til. Det er noget vi har snakket om rigtig meget om her den senere tid, det er segmenter. Og helt generelt så er det jo fordi, at der i jeres tilfælde, I har en målgruppe, der hedder fra 0 år til man ikke er her mere. Og det stiller nogle utrolig store udfordringer til, hvordan man kommunikerer, for der er rigtig stor forskel på, hvordan man kommunikerer til en konfirmand for eksempel, eller hvordan man kommunikerer til børneforældre, eller hvordan man kommunikerer til ældre. Så det er et rigtig godt spørgsmål at stille sig selv, hvor mange eller hvilke segmenter man egentlig har. Og det kan jo både være ren kommunikationsmæssigt, men også hvilke medier er de på. Så det vi egentlig kigger på, vi vil kun tage udgangspunkt i kontaktmodulet i dag, men det er også en overvejelse af at sige, jamen er Facebook relevant i det her? Jeg ved, der er kirker, der faktisk også er begyndt på Snapchat, fordi det henvender sig rigtig meget til meget unge mennesker. Så er der sådan et spørgsmål som hvor kan man tilmelde sig? Og det er egentlig et spørgsmål med, jamen hvis man gerne vil modtage nogle af de her ting, hvor gør man det så? Et meget relevant sted er jo hjemmesiden, men det kan lige så godt være relevant at tænke hele sin kommunikation igennem og sige, kan man egentlig tilmelde sig på en iPad eller på en lille seddel over i kirken ved alle arrangementer? Det kunne man for eksempel overveje at anskaffe en iPad, der altid stod ved indgangen til et sognehus eller ved indgangen til kirken, hvor man faktisk der kan I få hjemmesiden op på, hvor man faktisk kan tilmelde sig diverse arrangementer. Det er samtidig noget, man kunne tage med, hvis man har et kirkeblad.
lægge et link til hjemmesiden og beskrive, hvor man kan tilmelde sig. Så hvis I gerne vil bruge de her ting, så bør I lægge det ud så mange steder som muligt. På Facebook er det muligt at lægge en note om, man kunne have nyhedsbrev, I kan skrive det i den, der hedder Om Os på Facebook. Der kunne man lave et link til hjemmesiden og sende det ind. Man kunne altid skrive, hvis man lagde ting op på Facebook, lave et link til jeres hjemmeside, at her kan man altså tilmelde sig noget e-mail og sms kommunikation. Så er der sådan noget som at bruge det vi kalder emneord over tid, og den vil jeg egentlig hoppe ind i systemet og vise med det samme. Nu skal vi se her. I må endelig sige til, hvis I ikke kan se med. I burde kunne se med her. Fordi der er kommet den nye funktion her, den kom her for en uge eller 2 siden, den der hedder emneord. Og det er egentlig en liste over jeres emneord i systemet, hvor I kan se dem her. Jeg vil være inde i en demo af vores, så der er selvfølgelig ikke helt samme antal kontakter, som I måske har. Men her der vil I jo faktisk kunne gå ind og se, jamen for eksempel, hvis man havde et Baby Salmesang 2013, tænk over, hvordan I bruger emneordene, og gerne sådan, så I kan bruge dem over tid. Fordi I har en unik mulighed for, at hvis der er nogen, der har til forældre, der har tilmeldt sig Baby Salmesang 2013, så kunne det være relevant, at hvis man begyndte at lave et hold 2016, eventuelt skrive til dem igen. I kan også overveje at bruge det og sige, jamen Baby Salmesang 2013, er vi henne i den tid nu, hvor de her, de måske står til at kunne have mulighed for at blive mini-konfirmander, og senere konfirmander, senere ungdomsarrangementer. Så I kan faktisk på den her måde ved at bruge emneord følge folk op igennem tiden. I kan enten gøre det, at man altid kunne gå ind og tage et emneord her. Så kunne man redigere det, hvis man vil kalde det mini-konfirmander for eksempel 2016. Ligeledes så vil vi få en funktion snart, der kommer her i systemet, hvor I kan importere mange kontakter på en gang. Og på den måde kan I også gå ind og opdatere tags på rigtig mange kontakter på en gang. Det er ikke en funktion, jeg kan vise jer i dag, men den kommer meget snart. Så selve opdateringen af rigtig mange kontakter på en gang med de her emneord vil man kunne komme til. Det kommer inden for en uge. Det er lige ved at blive lavet færdigt det sidste. Det næste det er sådan noget som at kigge på, hvorfor I skulle opbygge segmenter og hvordan I skal gøre det. Jeg har tidligere kigget lidt på rundt omkring på nogle kirker, og vi har jo snakket meget om det generelt i kommunikation. Så kunne I jo også selv forestille jer, vil man gerne modtage alt, eller vil du kun modtage noget af de ting, man er interesseret i? Og det er det, I skal tænke over, når I opbygger segmenter eller målgrupper. For det er helt klart, at det ikke er alle, der vil synes om alle de arrangementer og de tilbud, I har i jeres kirke. Sådan vil det være rent kommunikationsmæssigt. Man skal samtidig tænke over, at vi lever i en tid, hvor at rigtig mange folk får rigtig meget information hver dag, og det er konstant, hvad enten det er Facebook eller det er e-mail subscriptions, man har lavet på blogge osv. osv. Så man skal sætte sig og tænke sig over, jamen hvad skal vi sende til de forskellige segmenter, og hvordan skal vi sende det? Så hvis I for eksempel jeg kan vise jer en kirke, der hedder Sankt Lukas i Aarhus, det er blot et eksempel på, hvordan de har kigget lidt på at lave deres segmenter. De har for eksempel et børn- og unge segment med diverse aktiviteter herunder. Så har de et musiksegment her. De har et kultursegment og et sociale arrangementssegment her. Det er en måde, man kunne gøre det på. Jeg synes, det er en spændende måde, hvordan man kunne lave sine forskellige målgrupper, for det er helt tydeligt, at de har nogle specielle udbud her inden for børn og unge. Og hvis man er musikinteresseret, jamen så er der nogle andre ting. Det her på hjemmesiden, men det kunne lige så godt være en måde, hvor man segmenterede sin kommunikation også, og kommunikerede til de her 4-5 forskellige grupper. I kan jo også vælge at gå ind og sige, vi vil gerne bygge det op sådan rent på nogle demokratiske ting i forhold til alder. Man ser nogen, der gør det på børn, unge, så kan det være forældre og ældre, eller hvordan man ønsker at gøre det. Men det er utrolig vigtigt, fordi når I gør det, så vil I have mulighed for også at kommunikere direkte til det segment på den rigtige måde. Det vil måske være mere relevant at sende sms'er til unge og en kort e-mail til gamle. Det kan også være, at man siger, at vi bruger et helt tredje kommunikationsmiddel som kirkeblad til de lidt ældre, hvis det er. Så har jeg sådan en, der hedder, hvordan kan man planlægge nyhedsbrev, e-mail og sms. Vi ser tit, at der er rigtig mange, hvor det bliver meget sporadisk, hvordan man sender. Og at det bliver meget ad hoc med, at man siger, kunne det være sjovt, vi lige sendte noget her, eller skulle vi sende noget til den gruppe, eller hvordan er der egentlig styr på det?
den måde som jeg vil gøre det, og den måde vi for eksempel arbejder med vores egen kommunikation, det er at man faktisk i systemet bruger en kalender til det. Det jeg vil anbefale man gjorde for at få fuldt styr på det, det kunne være at man inde i kalender her lavede en direkte kategori der hed e-mail sms, og den kunne man så lave som en heldagsbegivenhed. Og jeg tænker ikke på at lave en heldagsbegivenhed med en hel masse info og så videre. Jeg har sådan set blot lavet en lille reminder her, for eksempel send sms om koncert. Og det er fordi vi har en koncert her i min demo der ligger her om aftenen. Så når man sidder om morgenen, kunne man sende en reminder sms til sit koncertsegment. Det kunne være at det var et musiksegment man havde om at der er koncert i aften. Det kunne også være at man havde en der hed send et månedligt nyhedsbrev, som lå til en af de første dage hver måned. Jeg kunne også gå ind og sige her at vi har en baby salmestart her. Så det kunne jo have været at her for en uge tidligere der kunne have ligget en heroppe hvor der stod jamen husk at sende mail om baby salmesangs op. Nu skal jeg lige se her. Opstart. Så kan jeg gå ned og tage den her. Og så ligger den her. Så på den her måde, der vil I få, det er også en måde, hvor andre kan se, hvad der foregår. Så i stedet for, at der sidder en person og kan man sige, og meget sporadisk måske sender diverse ting ud, så kan man på den her måde i hvert fald give information videre, og man kan planlægge, hvornår man ønsker at sende det. Jeg vil lige give en kort heads up på, at hvis man laver den her, og man sætter en person på, det vil sige en ren notifikation, en reminder til personen, så skal man jo lige huske, at hvis man laver en booking, så kan den influere på resten her, så det er utrolig vigtigt at have dobbelt booking. Det er blot, den ligger jo som en heldagsbegivenhed, så den vil jo influere, hvis man er booket til noget andet her, hvis man sætter notifikation på. Så er der sådan et spørgsmål som e-mail intervaller. Det er rigtig, rigtig spændende at se på, og der vil jeg sige allerede nu, at der findes ikke nogen gylden regel for, hvor tit man skal sende en e-mail eller en sms for eksempel. Det vil sige, det er en, I skal vurdere meget kraftigt med jer selv til. For det første sige jer selv, tag nogle af de her gode spørgsmål, I har stillet jer selv med, hvilke segmenter I har, og hvorfor I egentlig gerne vil kommunikere sammen med de arrangementer eller udbud, I måske har. Og så tænke over, jamen, hvad vil være bedst. Jeg vil sige, jeg tror ikke, der sker noget ved, at man sender lidt oftere. Det vi har set allermest af, det er, at man er meget påpasselig, og man helst ikke vil det, der kaldes at spamme folk. Og det kan jeg sagtens forstå. Fordi at hvis man sendte et ugentligt nyhedsbrev med alle aktiviteter, med 20 aktiviteter ned, så ville jeg også synes, at det var irriterende at modtage. Men hvis jeg fik noget hver eneste, hvis jeg havde tilmeldt mig et direkte segment, der hed musik for eksempel, hvis jeg så hver eneste gang, der var noget omkring musik med koncerter, eller en musikgruppe, eller lignende et kor, jamen det er jo noget, jeg selv har valgt at tilmelde mig, fordi jeg gerne vil høre noget omkring det. Så der tror jeg ikke, man skal være så bange for det. Men man skal passe utrolig meget på med at sende mange generelle mails. Man skal hellere sende flere små, meget dedikerede mail til den segment, man gerne vil kommunikere til. Og så er det noget, I simpelthen skal teste. Jeg kan sige allerede her, sådan noget som statistik på de ting, I sender, det er allerede i vores udviklingsplan og vil komme over tid. Sådan så I direkte kan gå ind og se, hvor mange klikker på det her, og hvor mange læser det osv. osv. Så er der sådan en som, hvornår man skal bruge sms. Den kan være rigtig, rigtig, rigtig svær også at sige. Vi plejer at anbefale, at man gør det som, jamen, hvis der for eksempel er akutte ting. En nem en kunne være at sige, jamen, hvis vi har et baby salmesanghold, der skal aflyses, så sender vi lige en sms til baby salmesangsholdet. Det kunne også være, som vi kiggede på tidligere, en reminder til for eksempel en koncert, hvor man direkte sender ud om morgenen. Husk, der er koncert i aften. Og så specielt kunne det også være til specielle segmenter. Det kunne for eksempel være til sådan noget som konfirmander. Hvis man kommunikerer direkte til konfirmanden, kunne man sende en sms. Det kunne også være relevant til andre ungdomsgrupper simpelthen at gøre det. Men det er noget, jeg synes, I skal teste, fordi sms'en er rigtig god. Det er noget, I er sikre på, at folk vil se. I skal selvfølgelig være opmærksom på, at sms'en ikke tillader at sætte billede på, og de samme linkfunktioner osv. som en e-mail. Så brug den som de her små, hyggelige beskeder for eksempel, eller reminders. Så er der sådan noget som e-mail kommunikation generelt. Den vil jeg lige springe over, for jeg viser jer et eksempel lige her om 2 sekunder. Jeg kunne forestille mig, at jeg gerne vil ind og se nogle af de her ting, hvordan man kunne gøre det. Så jeg vil vise jer et eksempel på, hvordan jeg har planlagt en baby salmesang og lavet det.
Der vil jeg også tage den her, om det skal være personligt eller ikke personligt. Og vi kommer også ind på den her lange tekster. Så jeg tror egentlig, jeg vil hoppe ind i den nu, for jeg kan forestille mig, at der er nogen, der rigtig gerne vil ind og se lidt, hvordan det kunne være. Et lille fif, når man arbejder med nogle af de her ting, det er, at I kan jo sagtens have samme churchdisk kørende i 2 faner her. Det kan man for eksempel gøre ved at gå op på logoet, og hvis man har en Mac, så trykker man Ctrl venstreklik. Hvis det er en PC, så kan man trykke Ctrl venstreklik, tror jeg det er, på musen. Men ved at have 2 faner, fordi meget af det information I laver, der vil I skulle bruge forskellige ting fra systemet. Og derfor kan det være smart. Nu kunne jeg jo for eksempel åbne en 3. fane med hjemmesiden. Og der er en lille teaser her for en ny skabelon, der kommer her meget, meget snart, som vi også vil få. Nu hopper vi ind her, og vi kan sige, at jeg havde et baby salmesangshold, der startede her i dag. Så hvis vi ville kommunikere noget om det, så kunne det være rigtig, rigtig smart, at man først og fremmest havde et segment, der hed baby salmesang. Jeg har 2 her i 2013 og 2016 segment, hvor nogen måske har tilmeldt sig. Så kan vi gå ind og kigge på en besked, jeg har lavet. Her, jeg har en klade liggende her. Først og fremmest, så er der sådan noget, som vi snakker om det her, man vil sende personligt eller ikke personligt. Hvis det er et baby salmesang hold, og det er den samme, der oftest holder det, og man sender til nogen, man har sendt før, så kunne man jo vælge at sende fra sig selv og ikke fra kirken. I vil kunne gå ind og sætte jeres kirke på, sådan så at man også kan sende mere generelt fra kirken her. Samtidig så har jeg et logo her. Det er et, der vil være på alle jeres nyhedsbreve. I bør tjekke, at det ser rigtig godt ud. Send en test til jer selv, og eventuelt tjekke. Tag fat i os, hvis I har brug for hjælp til at få lavet noget, der ser godt ud. Ydermere så har jeg et billede på her. Der har jeg valgt et meget personligt billede, der jeg synes, der ligner meget, hvad der kunne være om baby salmesang. Jeg vil anbefale, at I tager nogle gode billeder. Og husk, at det her billede, det er meget horisontalt. Det er ofte, så ser vi, at der kan være problemer med billeder at sætte ind, hvis man bruger et meget vertikalt drejet billede. Så hvis I tager et billede, for eksempel med telefoner eller lignende, så husk lige at dreje telefonen, så den ligger på langs. Så bliver det oftest rigtig gode billeder. Samtidig så skal I lige huske, at der er nogle juridiske ting ved det. Sådan et billede her, der vil man kunne, det kaldes et profilbillede, det vil sige, der vil man kunne identificere personen. Der skal man have accept for personen for at kunne bruge det. Hvis I tager et billede af en gruppe, så vil det være et gruppebillede, og der må man godt sende det. Så hvis man tager et billede af et helt, for eksempel kor eller lignende, hvor det er situationsbillede, det vil sige, at man tager et billede af situationen, så må man gerne bruge det uden accept. Oftest vil jeg sørge for, at man har sådan nogle ting, har god styr på det, og altid spørger om lov. Det her billede har jeg taget fra en database, der hedder Pixabay, som laver sådan nogle her billeder, man godt må bruge. Den kan vi også sørge for at sende ud med link bagefter. Så er der sådan noget som en overskrift. Jeg har tilmeldt rigtig mange nyhedsbreve rundt omkring på forskellige kirker. Jeg har set rigtig mange nyhedsbreve, som desværre kun siger nyhedsbrev, for eksempel. Det kan være, at man har skrevet nyhedsbrev fra, og så navnet på kirken, men det er ikke helt noget, som jeg vil mene fanger mig rigtig, rigtig meget. Jeg har prøvet med en overskrift, der hedder Babysang starter igen, skal du med? Spørgsmålstegn, for at indlede til, at det er noget, man bør læse lidt mere om. Så sørg for at tage overskriften, fordi det er det første, man vil se sammen med det billede derpå. Sørg for at tage en overskrift, som i hvert fald lægger lidt op til, at det er noget, man gerne vil læse. Tænk over, hvad der vil fange jer, hvis I var i det her segment. Gå tilbage til nogle af de gode spørgsmål og sige, hvad er specielt ved vores kirke? Hvilket segment er det, jeg kommunikerer til? Og hvorfor er det, jeg gerne vil kommunikere til dem? Så vil man ofte skulle finde frem til en rigtig god overskrift. Så er der en funktion her, som nogen måske kender. Man vil altså kunne gå ind og skrive hej alle sammen. Det er heller ikke så personligt. Så derfor har jeg valgt, fordi jeg direkte skriver ud til et specielt baby salmesang segment, hvor nogen måske har modtaget det før, eller også nogen selv har tilmeldt sig, og selv har valgt at skrive deres fornavn. Så kan man vælge, den hedder first name. Så vil den gå ind simpelthen og vælge fornavnet på den person, der har tilmeldt sig her. Det kan være rigtig smart at gøre til nogle segmenter. Det kan også være rigtig dårligt at gøre til andre, for eksempel. Nogle af de spørgsmål, jeg har fået igennem tiden, når vi har holdt brugergrupper osv., jeg fik lidt høvl for, at jeg anbefalede, at man gjorde det her.
fordi at der var nogen der sagde, at vi kender ikke personen personligt, så det kan vi ikke tillade os. Jeg tvivler på, at der er nogen, der vil gå ind og direkte ringe til jer og sige, hvor er det dog forfærdeligt, at de skriver hej fornavn til mig, og så deres rigtige navn. Men brug det sådan, så det passer til jeres kommunikation. Og jeg vil klart sige, at hvis I har sendt noget til folk før, eller det direkte er om en speciel aktivitet som Baby Salmesang, så vil jeg bruge det. Grunden til, at det kan være smart at bruge, det er, fordi det resonerer meget bedre med den person, der modtager det. Og så er det selvom, at man skriver en generel besked lignende nedenunder, så vil det stadig være noget, der virker langt bedre. Det er også noget, man vil opleve rent kommunikationsmæssigt i dag bliver brugt meget, meget mere, sådan så det ikke bliver de her generelle mails. For det man gerne skulle væk fra, det er at sende for meget helt generelt, for det er simpelthen ikke noget, der fanger folk. Og det vi jo taler om her, det er at lave kommunikation, som fanger folk, og som fortæller nogle gode historier om jeres kirke og jeres kommunikation. Så kunne man lave noget tekst her. Hvis det er noget, man gerne vil have, at folk skal læse, så vil jeg klart anbefale, at man måske går ind og laver en overskrift med fed her, den der hedder bold, og så skriver noget nedenunder for eksempel. Men jeg vil klart komme ind på at sige, hvorfor bør man deltage i det her. I stedet for måske at skrive, nogen kunne måske finde på at skrive, jamen Baby Salmesang handler om det her, vi har det den og den dato. Det er ikke noget, der vil, hvis jeg var ny for det, så var det ikke noget, der ville fange mig utrolig meget. En fejl, jeg ser rigtig mange kirker nogle gange gøre, det er at være lidt forudtaget omkring de folk, der bliver kommunikeret med. Og med det der mener jeg, at hvis man ikke har sin daglige gang til mange af jeres arrangementer, så tror jeg ikke, man vil være 100% med på Baby Salmesang, hvad det handler om, og hvorfor det eventuelt kunne være fantastisk at deltage. Så jeg vil huske at skrive ud til de her segmenter, som at man kan sige, fortælle om, hvorfor det er rigtig, rigtig spændende at være med i det her. Så har jeg samtidig lavet et link til en tilmeldingsformular. Vi kan gå ind og kigge på den her. Det er en tilmeldingsformular, som jeg sad og lavede. Nu kan jeg lige finde den til jer engang, fordi der kommer noget relevant her i forhold til, hvis man vil tilmelde til andre arrangementer. Jeg lavede en helt simpel tilmeldingsformular, hvor jeg skrev her, at man kunne deltage i Baby Salmesang osv. Man kunne sætte fornavn, efternavn, e-mail, telefon. Og samtidig så har jeg taget sådan noget med nyhedsbrev med. Nu skal jeg lige se her. 2 sekunder. Nu kan jeg se, at den gider ikke 100% som jeg vil, så jeg hopper lige ind og kigger i den her. Nu skal jeg lige se her. Hvorfor den ikke er taget med. Den jeg havde lavet her. I har i nyhedsbrev mulighed for at sætte valgmuligheder. Så den jeg havde lavet her, der vil jeg rigtig gerne. Det kan jeg se, den ikke er kommet frem. Men jeg havde skrevet, jamen, er du interesseret i at modtage andre af vores e-mail kommunikation? Så hvis I ved, I for eksempel har et segment, der hedder jamen, noget med sociale arrangementer, musikliv eller lignende, så vil I faktisk kunne sætte dem ind som valgmuligheder, hvor folk kan klikke af. Som jeg nævnte, så kommer der den her funktion med, at I kan uploade, og det vil så også sige opdatere eksisterende kontakter. Så hvis jeg for eksempel havde tilmeldt mig her til Baby Salmesang, og jeg havde valgt, jamen jeg kunne egentlig også godt tænke mig at høre mere om, det kunne være koncerter, jamen musikliv generelt, hvordan I vælger at opbygge jeres emneord her, så vil I kunne tage de her data bagefter, trække i Excel, lægge dem ind i jeres kontaktmodul, og på den måde vil min kontakt hos jer i jeres kontaktmodul blive opdateret med nogle flere emneord. Det vil sige, at jeg vil indtræde i andre segmenter, hvor I også vil kunne skrive på. Så jeg vil klart anbefale, at når hvis I begynder at lave tilmeldinger fremadrettet, at I laver sådan en valgmulighedskryds af med de andre kommunikationssegmenter I har. Samtidig så har jeg sat ind her, fordi Baby Salmesang i min kalender, der ligger der x antal af Baby Salmesang. Der kunne måske ligge 10 Baby Salmesang i et hold, så forskellige datoer det ligger på. Jeg har set rigtig mange gange, hvor folk de har sat simpelthen alle omgangene ind. Og det kunne være, at det kunne være rigtig, jeg kan godt forstå ideen med, at man vil sætte så meget ind som muligt her. Det kunne også være, at man sagde, jamen vi vil egentlig også gerne have, at de her de får at vide, at der er koncert, for eksempel, så kunne man klikke den på. Men man skal vide, at ligeledes her. Hele ideen med den her, det er, at I skal selvfølgelig have mulighed for at trække de arrangementer eller nyheder ind. Men det jeg har prøvet at vise her, det er, at jeg kommunikerer meget direkte om en aktivitet, det vil sige Baby Salmesang. Jeg har valgt at lagt kun den ene ind, selvom der ligger flere i kalenderen, og så har jeg valgt at linke til, at man kan se hele programmet her.
Det vil sige, når man trykker på det her link, så vil du direkte komme hen til vores, nu skal jeg se om jeg lige kan få den med her. Der vil man komme ind til hjemmesiden, hvor jeg har aktiviteter liggende med et helt program. Så hvis vi gik ind her for eksempel på hjemmesiden Baby Salmesang, der har jeg faktisk taget linket her og sat ind i nyhedsbrevet, sådan så at hvis folk er interesseret i at se alle de andre data, så kan de klikke der. Men det gør, at min kommunikation i den her mail, jeg sender om Baby Salmesang, bliver meget kompakt, og at det kun er det relevante info, jeg får ud. På den måde så sikrer jeg, at folk de læser præcis det, I gerne vil have. Og hvis de så gerne vil se hele rækken, jamen så kan de linke til jeres hjemmeside. Der er også en anden fordel i det, at så snart du er på jeres hjemmeside, så vil du selvfølgelig også have mulighed for at tjekke måske nogle andre ting, der kunne være relevante. Så de ligger her. Tilmeldingsformularen ligger for eksempel også på hver begivenhed her, så man kan bruge det. Der vil jeg lige sige en ting, I skal gøre opmærksom på, det er, at I har jo et domæne og jeres egne links i jeres system. Sørg for at bruge det domæne heroppe i jeres links her, når man ikke er logget på. Man kan bruge et incognito-vindue for eksempel. Man sørger for at få det rigtige domæne med, og sørg for at sende en test til jer selv, sådan hvor I tester de her links før. For lige meget hvor gode systemer er, så er der rigtig mange forskellige e-mails bokse, som folk kan modtage ting, så jeg vil klart anbefale, at man sørger for at teste den her e-mail til sig selv først. Så man simpelthen går op og sender en testbesked til sig selv, tjekker at linksene virker, også selvom man ikke er logget på sit system, det er jo vigtigt, og så får kigget på, om det her det virker. Jeps. Så man kan se her, der har jeg også valgt at tage meget kort tekst med. Hvis jeg skulle skrive noget tekst i denne her, så vil jeg ikke bruge meget mere end 2-3 linjer. Rent kommunikationsmæssigt, så er det simpelthen for at sikre, at de folk jeg sender til, de læser de her ting. Og nu må man sige, i det her tilfælde, der har jeg taget Baby Salmesang. Det kunne jo også have været, jamen det kunne være, at man vil sende, at der kom koncert. Hvis I sender et nyhedsbrev for eksempel, hver måned med kommende aktiviteter for den næste måned, så vil jeg stadig fremhæve, jeg vil måske tage 2-3 kommende begivenheder af forskellige typer. Det kunne være, at jeg vil tage et for unge, en for det med musikliv, og en om kulturelle arrangementer, eller hvordan man deler det op. Og så vil jeg simpelthen linke til jeres hjemmeside her, hvor man kunne se alt hvad der skete. Så hvis jeg har et arrangementpunkt med aktiviteter, så vil jeg linke til det. Grunden til det er, at jeg tror det er meget få der vil sidde. De modtager jo ofte sin mail på en smartphone, en iPad eller lignende. Det kan jo være hvis man sidder i toget eller lignende. Det er meget sjældent at folk de vil sidde og kigge en meget e-mail scroll helt ned til bunden og kigge det. Tværtimod så plejer folk at være rigtig dygtige til at trykke på et link og så komme hen og se det på jeres hjemmeside. Sådan her. Nu skal vi se her. Jeg vil egentlig lægge op til nu, fordi jeg har været meget igennem nogle af de ting, som jeg rigtig gerne vil vise jer. Det her det er ligesom en første omgang af det her kontaktmodul. Vi kommer helt sikkert til at se på mere senere hen. Men det her det var ting som meget kort, nogle rigtig gode råd til jer, hvordan I kan gøre det. Og vi skal nok sørge for at selvfølgelig sende optagelsen med, og vi kommer også til at lave nogle flere guides på de her ting, I vil få alle sammen. Men det her var en kort gennemgang om nogle gode råd til, hvordan man kan benytte vores kontaktmodul. Og også nogle no-go's i, hvordan man skal gøre det. Jeg vil høre, om der er nogle spørgsmål. Jeg kan se et spørgsmål her. Nu skal jeg se her. Der står i overskriftlinjen, er der ikke plads til en særlig lang tekst. Man kan sige, det er sådan et spørgsmål, som vi meget gerne vil svare på og tage med, men det er ikke et spørgsmål, jeg kender ikke 100% hvor lang den er. Men det er også samtidig, så skal man tænke på, at når man modtager en e-mail, der vil være rigtig mange forskellige, om du modtager i Gmail, Outlook, rigtig mange forskellige e-mailbokse, der er der nogle krav til, hvor meget sådan en kan være. Og rent kommunikationsmæssigt er det også bedst at forsøge at holde så meget kortfattet i en overskrift. Så jeg vil klart anbefale, at man prøver at gøre det så kortfattet som muligt. Og ellers, hvis I mener, at I har en overskrift, som ikke kan være der, så må I meget gerne skrive til os, og så vil vi gerne kigge på det. Men det er også for at holde jer nede, sådan så at en overskrift bliver en overskrift og ikke direkte tekst. Er der flere spørgsmål, som jeg skal gennemgå? Nu skal jeg se her. Jeps her. Nu skal vi se, om der er kommet flere ind her. Der er en her, om jeg kan forklare lidt mere om oprettelsen af kontakter. Det kan jeg sagtens. Det vil jeg meget gerne. Nu skal vi bare se her.
Der er jo flere, og I må endelig lige, den der stillede spørgsmålet her, må endelig sige til, hvis det ikke er det, som man gerne vil høre. Helt simpelt, så vil der være at oprette en kontakt. Der kunne jeg gå ind og tilføje her en kontakt. Så kunne vi sige Steffen Kongstoft. Jeg kunne skrive et telefonnummer på en kontakt og en e-mailadresse her. Og man kunne selvfølgelig sætte nogle flere info, hvis der er. Så har man oprettet en kontakt. Nu skal vi se. Yes, den gider ikke, fordi jeg allerede ligger på en kontakt. Så vi kan lige bruge en anden. Så må vi se om min. Den har jeg også. Så laver vi bare en e-mail. Det var da utroligt. Skal jeg se her. Nå, men kan vi se her. Jeg har nogle flere her. Sådan her. Skal jeg lige se, om jeg kan få den til at lege med her. Grunden til, at den går ind og laver det, det er fordi den opdager, at jeg allerede ligger der med telefonnummer. Det der vil komme snart, det er, at de kan gå ind og lave en direkte update af kontakter. Skal vi se her. Så. Nu skal vi se her. Skal vi se her engang. Jeg får lidt her af min kollega her, der sidder og rammer lidt ind her. Nu skal I se 2 sekunder, så forhører jeg mig lige hos dem en gang. Så er jeg tilbage, og vi er fuldstændig enige her. Grunden til, at den ikke virker, det er, så det er, fordi jeg allerede fremgår i systemet. Men når I opretter kontakter, så vil det simpelthen være at trykke på knappen her, sætte en kontakt ind, og så gemme den en gang. Det jeg kan lige kort kan sige, det er, at der kommer en funktion her i løbet. Vi håber, den kommer ud her i løbet af den her uge, og det bliver direkte, hvor du kan sætte flere kontakter ind på én gang. Det bliver både en funktion, hvor du kan copy-paste kontakter ind, og så bliver det en funktion, hvor at du kan gå ind og tage dem ind fra et Excel. Og det bliver også en funktion, hvor du kan gå ind og opdatere eksisterende kontakter. Så lad os sige, at jeg, Steffen Kongstoft, ligger her med en e-mail. Jeg kan se, jeg ligger hernede som kontakt. Hvis jeg ligger i systemet med en e-mail, så vil du kunne gå ind og opdatere min kontakt her. Nu vil se, jeg har en lidt speciel e-mail her. Men det vil simpelthen være, at du kan gå ind og sige, at du vil opdatere. Hvis du vil opdatere et helt segment, så kan jeg tage de kontakter ud. Jeg kan gå ind og sætte nogle flere emneord på dem, og så kan du læse det hele ind på en gang. Det er samtidig, at hvis vi havde den her tilmeldingsformular til for eksempel Baby Salmesang, som i vores tilfælde var, der kan jeg jo, når folk har tilmeldt sig, trække dataene ud i et Excel. Så vil jeg direkte kunne gå ind og lave det her Excel til det der hedder en CSV-fil. Der kommer en meget udførlig guide på, hvordan man gør det, og så vil du kunne uploade alle de her kontakter til jeres kontaktmodul på én gang. Så det bliver måden, hvor man kan oprette det på. Senere hen, der vil det her blive fuldstændig automatiseret, sådan så at hvis du laver en formular, så vil du automatisk komme ind i kontaktmodulet. Men det er lidt længere fremme. Men her, om ikke så længe, der vil I kunne gå ind og lægge en masse kontakter ind på én gang, ved simpelthen at lave en import til systemet. Det er den, som vi har klaret for jer her de sidste par måneder. Jeg der måtte have nogen til det. Jeg håber, det var nok om at forklare lidt om, hvordan man bruger kontakter. Nu kigger jeg lige her i nogle flere spørgsmål. Nu skal jeg se, der er et her, vil du vise igen, hvordan du kom hen til nyhedsbrevsskabelonen. Og jeg er ikke helt sikker på den, men det jeg gjorde, det er, at alt hvad jeg nogensinde har sendt, man har herover en, der hedder beskeder. Så alt jeg nogensinde har sendt i systemet, det vil ligge herinde. Der ligger de forskellige ting, jeg har sendt. Der ligger, om det er en e-mail eller en sms. Der vil også ligge dem, jeg har planlagt. Det vil sige, hvis jeg har sat en dato og en tid på, hvornår det skal sendes. Og det vil også ligge mine klæder. I mit eksempel, der kiggede jeg på den her Baby Salmesang, fordi så snart de går ind og laver noget, så vil der komme til at ligge en klade på det. Så den måde jeg kom ind på den, det var at jeg trykkede på min klade her, og så kan vi komme ind og rette i det her, hvis vi vil gøre det. Jeg håber det var svar nok på den her, hvordan man kom hen til den her. Så står der her, at man kan trykke på et segment og få alle navnene frem. Hvis jeg går til kontakter her, så vil jeg for eksempel have, jeg har et segment, der hedder børnearrangementer. Hvis jeg trykker på det, så vil alle dem, der har det her emneord under børnearrangementer, det er et emneord, der hedder sociale arrangementer, som der ligger herovre i vores demo her, den vil ligge her.
Jeg kan kort lige inkludere, at hvis vi for eksempel skal lave et segment, nu kan vi gå ind og kigge her på Christian Steffensen, så kan vi se, hvad der er emneord herinde. Det kunne være, at vi vil tilføje en bogklub til Christian. Tilføjer bogklub til Christian. Sådan, så har han fået et emneord, der hedder bogklub. Hvis jeg vil lave et segment, der hedder bogklub, så vil jeg gå ind og sige emneord herover i filteret. Så kan I vælge den, der hedder emne eller indeholder. Det er kun, hvor den går ind og simpelthen tager på bogstaver, antal bogstaver, jeg skriver hen, og så vil den begynde at sige, hvad indeholder BO af emneord. Jeg vil anbefale, at man bruger den her, der hedder R, og så kunne vi gå ind og sige bogklub. Sådan her. Så har jeg lavet nu fanget Christian, fordi han har det emneord. Jeg kunne gå ind og sige, lave et segment, den kunne vi kalde bogklubben, og så kunne vi gemme det. Så hvis vi nu kigger på alle kontakter, så vil vi have et segment heroppe, der hedder bogklubben, hvor Christian indgår. Sådan her. Der er en, der har spurgt her, om det ville være rigtig smart, hvis man kunne tilføje emneord allerede i oprettelsen. Og det er jeg helt enig i, det vil være rigtig, rigtig smart. Det kan man ikke endnu, men så snart den her importfunktion kommer, der vil I kunne lægge emneord ind på personer fra opstarten. Jeg synes, det er en rigtig god idé, og det er også noget, som jeg vil sætte pris på at blive skrevet i vores idéforum, eller i hvert fald sendt til os, for så skal vi nok tage det med. Jeg skal lige sige, at alle spørgsmål, der bliver skrevet her, det trækker vi rapport på bagefter, og tager selvfølgelig alt, hvad der kommer af gode idéer osv. med videre til vores produktansvarlige. Yep, så står der her et rigtig godt spørgsmål, som jeg ikke har vist her, men det er, hvordan vil du lave tilmelding til eksempelvis nyhedsbrev på hjemmesiden, og hvordan kan folk tilmelde sig på hjemmesiden? Således her. Der er det sådan, at I vil kunne gå ind nu, helt standard kan jeg se her, der vil man kunne gå ind og lave en tilmeldingsformular, som man vil kunne lægge forskellige steder. Nu kunne jeg for eksempel gå herop her på hjemmesiden, på det grønne punkt, hvor man kan lave sider osv. Der kan jeg lave en tilmelding til kontakter. Sådan her. Der kunne jeg gå ind og sige tilmelding til koncertnyt, kunne vi kalde den her, eller måske lidt mere generelt musiknyt. Sådan her. Så kunne vi gå ind og lave en beskrivelse af den. Der kan jeg tilføje her en fejl jeg vil mene er en fejl, og som jeg ser rigtig mange lave, det er at man skriver tilmeld dig til musiknyt for eksempel, hvilket egentlig er titlen. Jeg vil klart anbefale at man skriver hvorfor man skal tilmelde sig. Så kan man sige vi sender, det kunne være man vil selv sige vi sender en sms hver gang vi har koncert, hvis det skulle være, eller hvordan man ønsker at gøre det. Men giv folk en grund til hvorfor de skal tilmelde sig. Det kunne også være at man, hvis det var et nyhedsbrev man gerne vil lave, så sige jamen vi sender en mail en gang om måneden med alle de gode aktiviteter der foregår i vores kirke eller lignende. Man kunne også bruge den til at skrive jamen nogle andre forslag alt efter hvad I gerne vil kommunikere. Men det er utrolig vigtigt, for når jeg kigger på den her på en hjemmeside, så vil det være utrolig smart at kommunikere en grund til hvorfor skulle man som person tilmelde sig. Det er jo et rigtig godt spørgsmål at spørge sig selv om. Hvorfor skulle folk egentlig tilmelde sig vores nyhedsbrev eller information om koncerter eller lignende? Her der vil jeg have mulighed for at vælge et emneord. Der kunne jeg gå ind og sige for eksempel koncerter i mit tilfælde her. Og der kan I sådan set tilføje emneord. Hvis I sender et helt generelt nyhedsbrev, så kan I sende det her. Jeg vil klart anbefale at I måske lige knytter til her hvad folk de får, og så kan I sådan set lave den tilmelding fleksibel som I har lyst til. Det er jo ikke den samme multifunktions tilmelding som vi havde tidligere. Så jeg vil anbefale at man laver en tilmelding for hver af de segmenter man har, og så enten laver en tilmeldingsside på sin hjemmeside hvor folk kan tilmelde sig flere ting, eller at man simpelthen lægger den her rundt omkring hvis det er. Men helt simpelt så kunne jeg gå ind nu og sige den her, nu skal jeg lige se her, tjekke det som er. Husk I kan nævne her, hvis I ikke ønsker at folk skal give deres telefon, så kan I vælge det her. Således her. Ligesom hvis man havde lavet en tekstblok eller lignende, så vil I kunne gå ind og vælge den her. Så hvis jeg for eksempel under kontakt, vi kan se, og det kan I sikkert også selv tænke til, at kontakt vil være et punkt, som utrolig mange folk klikker på. Nu sidder vi i mit helt nye design her, der snart kommer til jer, men der har jeg for eksempel valgt, og der kunne man vælge at gå ind og sige, at vi vil gerne redigere det her. Og så vil jeg gerne have den her nyhedsbrevstilmelding liggende som et menupunkt. Grunden til at jeg nævner at lægge det på kontakt, det er simpelthen fordi det er et
punkt, som utrolig mange folk vil klikke på for jeres kirke, for at komme i kontakt med jer. Så kunne jeg lægge den her, tilmelding til Musiknyt. Sådan her. Så ligger den her. I skal også huske, at hvis I er inde på den her, så er der jo et direkte link, så man også kunne lægge forskellige steder, hvis det skulle være. Så her der vil folk kunne gå ind og tilmelde sig den her til Musiknyt for eksempel. Det kan I lægge på alle jeres sider. Også for eksempel en forside, vi kunne lægge det i højre venstre blok eller lignende. Jeg vil klart overveje at lægge dem de steder, hvor det er relevant, så at man måske, hvis man har noget, en side om Baby Salmesang lignende, også kunne tilmelde sig der. Nu skal jeg se. Der er for eksempel et spørgsmål her, et godt spørgsmål, hvor man siger, at vi har brug for at tilføje mere end en e-mailadresse, fordi mange forældre er skilt. Jeg vil klart anbefale, vi kommer med et webinar tid senere hen, tror jeg, omkring konfirmandtilmelding, hvor vi nok skal adressere alle de her ting, så det er et rigtig godt spørgsmål. Det er utrolig svært at tilføje 2 e-mails til den her, fordi at der skal, når man tilmelder sig via sådan en tilmeldingsformular, så skal der være det, der hedder en opt-in. Det vil sige, at der bliver sendt en bekræftelsesmail og så videre, så det er utrolig svært, hvilken en der vil skulle sende til, og også at lave det, skal I kunne sende til begge e-mail eller kun en. Jeg vil, når man laver den her konfirmation, jeg vil lave en dedikeret side, hvor man fortæller om, at de kan tilmelde sig med en e-mail. Hvis de ønsker begge to at få informationen, så skal de tilmelde sig hver især. Og så vil jeg direkte lave to tilmeldinger, en til forældrene og en til barnet, der faktisk skal konfirmeres. Det er noget, som vi rigtig gerne vil komme ind senere på, hvis der er et interesse for det, men simpelthen lave en dedikeret side, hvor I fortæller det til folk. Fordi det bliver ikke sådan lige nu, at I kan sætte 2 e-mails på én kontakt. Så hvis det er, der er forældre til konfirmand 2016, så vil jeg bede dem i det her tilfælde om, at de tilmelder sig begge to. Fordi så vil de få information. Det er jo samme information, der vil blive sendt til 2 forskellige kontakter. Så kan de tilmelde sig begge to. Der kommer et godt spørgsmål her til emneord, om man inde på emneord kan se de respektive grupper. Det vil du ikke kunne lige nu. Det er et godt spørgsmål. Det du vil kunne se, det er hvor mange der er i segmentet. Så hvis vi hopper til emneord her, så vil du kunne se hvor mange kontakter. Det I spørger om, det er, det der bliver spurgt om, det er måske hvor mange man ikke kunne se, hvem der er i det herinde. Det man kan gøre meget hurtigt, det er at man kunne gå ind og sige, hvis man gerne vil se præcis hvem der er i bogklub, nu kan vi tage ind med lidt flere her. Hvis man gerne vil se hvem der havde et emneord menighedsrådene, så kan vi kopiere det. Så kunne jeg gå over her og sige emneord menighedsråd. Så har jeg dem lige her. Så det er et par klik, men du kan meget, meget hurtigt finde ud af, hvem der er i hver af de her grupper. Nu skal jeg se her. Der kommer et spørgsmål, der er en, der siger, at tilmeldingsformularen fylder meget på hjemmesiden. Og man kunne lave en generel formular, hvor man kunne afkrydse, hvilke segmenter og interessemåder man vil tilmelde sig. Og den kan jeg godt forstå, at man godt vil have en tilmelding, hvor alle kunne tilmelde sig. Og med den nye her, det der importfunktion, der kommer, og det vi også kommer med senere, jeg vil være helt ærlig at sige, at hvis man laver en formular, en generel formular, ikke en nyhedsbrevs tilmeldingsformular, men en generel formular, så vil du kunne gå ind og lave den her kryds af funktion, som du kan vælge at sætte ind som et link eller lignende på forsiden for eksempel. Senere hen, det er lige præcis det her med at kunne lave de her formularer, så det kører direkte automatiseret ind i kontaktmodulet. Det ligger i vores udviklingsplan, og det kommer også. Så det er noget, der vil komme over tid. Sådan her. Så står der her, hvordan ændrer man hovedbilledet i nyhedsbrevet. Så vi hoppe ind på min Baby Salmesang her igen. Hvis jeg nu havde sat det her babybillede på, og jeg vil sætte et andet ind, så kunne jeg gå ind og vælge et andet her. Jeg kunne forestille mig det her spørgsmål også. Nu kunne vi tage det her i stedet for eksempel. 2 sekunder. Så har jeg ændret billedet her. Jeg kunne forestille mig, at det her spørgsmål også lægger lidt op til, hvordan man redigerer det. Og der vil være helt ærlig at sige, lige nu kan du ikke redigere det her billede. Og det er også derfor, jeg vil anbefale, at man tager gode vertikale billeder. Horisontale billeder, fordi så vil det passe ind oftest. Det er et spørgsmål, vi har fået ind tidligere, og som vi også har taget med i udviklingen, det her med at kunne redigere, croppe det her billede, for eksempel. Der kommer et godt spørgsmål, kan man sætte en dato til udsendelse, og Tjøstes automatisk sender nyhedsbrevet, uden man skal gøre noget videre. Jeps, jeg kan gå ind og sige her op til højre, der har jeg nogle send-muligheder. Hvis jeg havde lavet det her Baby Salmesangs nyhedsbrev, og jeg vil sende det senere, så kunne jeg gå ind og sige send senere. Så vil jeg have mulighed for at sige, jamen det her vil vi gerne sende torsdag, og vi vil gerne sende det klokken 10. Så kunne jeg planlægge det.
Nu vil det her ligge i, hvis jeg går til beskeder igen, så vil det ligge i min planlagt her, og der ligger det hernede. Og det ligger til at blive sendt på det her tidspunkt. Vi kan se, at det er planlagt om en dag. Hvis vi går ind på det, vil vi kunne se, hvornår det er sendt til. Der kommer et spørgsmål her, om man kan sende. Jeg kan sige, jeg tager lige, der er 2 spørgsmål mere, dem tager jeg, og så er vi færdige for i dag, så afrunder jeg lige. Men der kommer et spørgsmål, om man kan sende en blanding af sms og e-mail. Jeg tror, det der blev spurgt om, det er, om man kunne sende ud til et segment, hvor nogen får sms, og nogen får e-mail. Og nej, det kan man ikke, som det sidder nu. Jeg kan godt forstå den, at hvis man vil gå ind og sige, at nogen skulle kunne vælge kun at få på sms, og nogen skulle kunne få e-mail, men det lader sig ikke gøre nu i vores system. Der kommer et spørgsmål til sidst, om jeg kan vise det nye design, og hvornår kommer det sikkert. Jeg tror, det er angående hjemmeside. Og nej, det vil jeg ikke vise på det her webinar, men det kommer her om ikke så længe, og der kommer også udførlig guide til, hvordan man bruger det osv. Så vi regner med, at det ikke går så lang tid. Men afvent, så skal det nok komme til, og der skal nok komme kommunikation ud til jer, når det er. Det var sådan set alt, hvad vi vil gennemgå på det her webinar. Vi skal selvfølgelig sørge for at sende den her optagelse af webinaret. I skal have tusind tak, fordi I kiggede med. Vi kommer også til at sende med, om der er andre webinarer, I kunne være interesseret i. Så når der kommer en mail om det, så vil vi sætte stor pris på, at I klikker af i det. Fordi at vi vil rigtig gerne lave flere af de her ting, som giver jer inspiration, og også feedback på hvordan man bruger det bedst, så vi samlet kan blive endnu bedre til det alle sammen. Og så må I alle sammen have en rigtig god dag, og jeg vil sige tusind tak, fordi I lyttede med. Hej.